Velkommen til. I dag skal vi lave noget mad. Vi skal lave sund mad, som er godt, hvis du vil tabe dig, eller hvis du er på kur. Og til det, der skal vi bruge rødløg, grønkål, oksekød og mayonnaise, wasabi og tortillas og skyr. Vi skal huske, at tortillas, det skal være grov tortilla. Fuldkorn. Det første vi gør, det er at sætte tortillaen i ovnen. Yes. Ja, det gør vi herover. Og nu stiller vi ovnen på 150, og det skal den have i 8-10 minutter, så vi stiller den bare på 9 minutter. Sådan. Og nu går vi i gang med, mens ovnen står og triller derhenne, så hakker jeg rødløg, mens Daniel han laver wasabi. Yes. Skål. Skål. Det burde faktisk have noget vin. Og skål. Nå, skål. Jeg synes, det er skål. Fint skal det være, når man er i køkkenet med pære. 2 dl skyr. 2 dl skyr. Sådan, ungefær. Ned i en skål. Og det er jo meget let at lave det her. Det kan du lave derhjemme og sammen med børnene. Eller hvad? Mayo. 4 spidsske. Ned i skål med skyret. Så nu har du en skål med mayo og skyr. Sådan der. 4 spidsske. Det er super. Så er der wasabi. Der tager man bare sådan lige til, hvad man synes, for det kan godt være lidt kras. Det kan det godt. Og det vigtige i den her ret, det er, at vi sparer på kulhydraterne. Og så i stedet for, så bruger vi fedt og protein. Og det skulle være godt, og så skulle man tabe sig rigtig meget. Ja. Hvor meget tror du sådan, at man skal tabe? Hvor meget så i? Sådan et stykke. Eller sådan en strimmer. Skal vi prøve med det? Ja. Sådan. Og det var 9 minutter. Sådan, den er god. Lige lidt græs. Er det fandme ulækkert, det løg? For helvede. Det er sgu da rønt. Ja, læg med det. Husk at købe de rigtige råvarer. Det tror jeg fandme også lort på. Så er der grønkål, og der er det jo så smart, at man kan købe den helt færdig. Og den er skyllet er hakket og hele. Ja, og det her det er altså mad med ikke så mange kulhydrater i. Og vi har slet ikke sådan nogle usunde kulhydrater i, som pasta og ris og sukker og sådan noget. Og det er super vigtigt, fordi at så, hvis der ikke er nogen kulhydrater, som er kroppens brændstof, så bruger det i stedet for protein og fedt. Så det er jo så måde, man brænder. Så brænder man jo sådan noget fedt på i stedet for. Jo, altså der er jo selvfølgelig kulhydrater i maden i form af grøntsager og sådan noget. Men det er de sunde i stedet for de usunde, så det er vigtigt, hvis man skal tabe sig. Ingen ris, pasta og alt det der, det er dårligt. Og det er derfor, vi også har valgt at købe fuldkorns tortilla. Yes, hvidt brød, det er heller ikke. Det er også skide dårligt. Det er pisse, det er no-go. Skal der kød? Det er mad, der faktisk er det vigtigste i det her. Du kan gå ud og træne lige så tosset du vil. Men det hjælper ikke en skid, hvis ikke du får nok proteiner. Altså man tager selvfølgelig mindre, hvis man lige hvis man motionerer ved siden af, men det er maden, der er vigtigt. Det er maden, der er importen her. Nu skal det ikke. Og det er vigtigt med skyer, fordi det er protein. Det er for sådan noget yoghurt. Og det samme med kød derovre, som vi har brændt på. Ja, protein. Nu har vi tilberedt løgene, vi har lavet skyer, og vi har taget vores grønkål frem. Og den er så småt i gang med kød derovre, som I kan høre. Og tortillaerne de er færdige om 2 minutter og 30 sekunder.
Så er retten færdig. Nu skal vi bare tilberede den. Man starter lige med en lille smule der wasabi-creme, mayo-ting. Lige på der. Bum. Og så til sidst, der kan man bare rulle den, og så er der rigtig god, lækker, slankende mad. Meget stolte over det her. Vi er meget stolte. Meget stolte. Lækker mad med slankende effekt. Og det er ikke kun vigtigt, hvad du spiser, men det er også vigtigt, hvad du drikker til maden. Så derfor er det bedst at drikke vand eller mælk. Yes.